Det var koldt i København. Den slags koldt, der får selv Christiania-cykler til at ryste. Indendørs i Marienborg sad Lars Løkke Rasmussen med et snedigt smil. Han havde fået en idé. En af de idéer, der enten gør dig til helt, eller får folk til at gemme sig, når du går forbi i Netto. Han ville sælge Færøerne, men ikke til hvem som helst. Til Donald Trump. Forestil dig det Bergur, konge af Færøerne. En lille, men stolt nation af få og vind. Trump, tænkte Løkke, ville elske det. Manden købte jo alt især ting, der ikke var hans. Løkke greb sin telefon. Det var tid til at ringe til Washington. Trump Tower, svarede Donald Trump på Løkkes opkald. Færøerne. Hvad i alverden skulle han med de få befængte klipper? Så ramte det ham. Grønland. Det var nøglen. En mur, Lars, sagde Trump med sin hæse stemme. En mur på Grønland. Det er min pris. Løkke var målløs. En mur på Grønland. Havde manden helt tabt sutten? Men Løkke var desperat. Hans plan skulle lykkes. Okay, sagde han tøvende. En mur. Imens i det danske parlament var politikerne i et chok. En mur på Grønland. Det var jo ren gak. Men Løkke viftede bekymringerne væk. Han havde styr på det. Troede han i hvert fald. I Skagen sad Morten i sin hytte. Trump og hans mur. Det var en katastrofe. Fiskepriserne ville skyde i loftet. Og hvad med julegaverne? Det her går ikke, råbte han til sin kat Felix. Først tager de vores frihed, og nu tager de vores fisk. Felix blinkede langsomt. Den forstod ikke Mortens bekymringer. Den ville bare have mad. Men Morten vidste, at han måtte handle. Han måtte stoppe Løkke og Trump. Midt i kaos stod Troels Lund, Danmarks kommende statsminister, helt rolig. Trump og hans mur var et problem, ja. Men panik hjalp ingen. Han ville klare det på sin måde, med diplomati. Ro på, sagde han til sine medarbejdere. Trump er som et stort barn. Vi skal bare give ham, hvad han vil have, eller lade som om. Han greb sin telefon og ringede til Washington. Goddag, Mr. President. Tillykke med valget i øvrigt.